Jeg går i streamen for lige at vinde den her kamp med viewers, fordi der sidder en og ghoster, han sidder og hygger sig. Kan du ikke smække noget delay på ind i OBS? Så skal jeg restart. Skal jeg ikke? Skal man? Nej, jeg tror ikke. En på lang. En lang! Ja, han hygger. En på lang. En mere. Gud, fuck. Er du ved? Pusher 2 korten. Jeg får en meget dårlig position. Sidste to lang. Nå, du har... Du kan også være blødt. Helt op. Altså. En død lang. Okay. Jeg stopper bare med at spille CS nu. Ja. Gør det. Fik du ace, eller hvad? Ja, 5 HS only. Sgu da, jeg gider altså kolde langt. De er altså rimelig OP dernede. Ja, Det er sådan, jeg tror de kører B nu. Har jeg Gør så de ikke at push dark. Jeg kommer. Det er ikke noget, I skal tro, det er noget, I skal vide. Jeg flasher langt. Kig væk. Flere kort. Jeg er T-spawn. Nej, du har ikke. Jamen, lad du være med så snyd. Sidste er kort. Du er altid at snyde, det er Han har en koldt nu, han har en koldt nu, skyd ham, please. Ned mod spawn. Ram ham, Vester. Tag min koldt. Hvor er det kid? Hold da. Du er en Kasper, jamen det er stille og roligt jo. Skal du have den, eller hvad? Nej, du har penge nok. Lad os bare donate den, altså. Jeg tror ikke, at der er godt i stedet for. Det vælger du. Her så. Skal jeg tage langt, eller så godt? Jeg kører B nu, de kommer B nu. Bag noget lidt. B. Så bliver der bare. Får vi andre også med? Nal, Hvad så? hvad vinder check 6 og quit? Check 6, hvis der er nogen, der vinder. Men det er russer på den anden side. Hvis der er nogen, der vinder. Jeg bliver på quit, de russer. Skal jeg flash? Ej, jeg nader bare. Du er nødt til at køre et eller andet sted, der kan noget info. Nå. Fordi ja, de ghoster mig. Ja. Smokker med. Ind med kort. Pusher kort. Ja, de fucking sidder og ghoster hårdt, de gør. Wow! Ja. Et par stykker op korten. 3. Godt har sådan alene, der. Han laver den. Nej, han Der gør er ikke store det. De har kommet til at spække ham, Tom. De er der. De kan se, han er der. De ved, han er der. Han er der. De sidder på flash. Hvis du skal lave noget vildt, fordi at de sidder og ghoster mig. Fint, jeg sætter delay på. Fuck det der. De ikke har noget liv, så. Grib. Save, dude.